Katrine. Det er nu. Skal vi allerede spise igen? Det er Iselin. Hun er på vej. Hun kan være her når som helst. Får vi gæster? Så må jeg sandelig gøre mig pæn, Iselin. Jamen, jeg er da ikke nogen nisse. Nej, du er et menneske. Og det er derfor, du kan hjælpe os. Kan du slet ikke huske det?